Fantastisk kulisse, det er vi bare nødt til at understrege nok en gang. Det er virkelig en formidable ramme omkring den her 64-20. Danske pokalfinale. Kæmpe, kæmpe interesse omkring opgøret. Men Rolic, han skal ind og kvæle sig selv. Og de har kan i antal undvære Silkeborg, hvis de skal op og finde udligning. Det ser faktisk ud til, at det er Mikkel Vindelbo, der går på venstre bakke. Det er en plads. Han har også tidligere spillet i sæsonen. Vi har store problemer på den post. Efter skader til både Gustav Dahl og Mikkel Kramer. Så er det altså en lidt udsat position på Silkeborg. Vindelbo er en farlig aflevering. Skidt klart til. Spillerne igen, spiller der mister fodfæstet, det var og
Claus Madsen der. Lige. Og Jim Lange er der bare løber. Ja, der bliver forlænget ind over. Ja. Så er vi skylde, men igen dårlig afslutning af Timo Puglia. Er der altså ikke lige ramt dagen? Ikke endnu. Han har 20 plus beløb til at og få indstillet sig det kort lage til med ham. Den her var også meget optimistisk. Men det har været nogle forbyggede afslutninger, der har været for Timo Bukke i dag. Thank you.